Jeg kan godt lide at være i, jeg kan altid godt lide at være i Godmorgen på 3. Jeg kan godt lide Poulsen, jeg kan godt lide Julie Bundgaard, men altså, det tager jo altid lidt af fornøjelsen af David Mandelager, fordi der er fede spørgsmål, der er savlige spørgsmål fra Poulsen og Julie, men problemet er bare, så sidder David der. Og man prøver at lade være med at hisse op, ikke? Og så siger man, så svarer man på hendes håndfærd, at jeg havde en hobby dengang, jeg var dreng. Og det er det, det er det, det kan du blive et halvt time længere og få glæde om noget, du overhovedet ikke har en mening om, hva? Kan du gerne give? Så altså, det er faktisk ødelagt min morgen lidt.